Godmorgen. Velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Jeg ved simpelthen ikke, hvad de havde gang med. Men altså, jeg har sovet med åbent vindue i nat, fordi jeg har lidt varmt. Og det resulterer i morges, så larmer det exceptionelt meget, fordi de er i gang med, sjovt nok, at lave noget ude foran. Jeg har prøvet at ligge og ignorere det. Jeg håber på et tidspunkt, det vil gå væk. Men altså, nu kan jeg ikke rigtig trække den længere, fordi jeg kommer ikke til at falde i søvn igen. Så det er en god start på den her mandag. Så vi kunne lige så godt starte vloggen. Jeg tænkte selvfølgelig, at jeg vil vlogge i dag. Jeg har glædet mig til den her dag, som jeg tænker, jeg vil fortælle mere om lidt senere. Jeg håber virkelig, at jeg har lyst til at gå lige ned under og smide den her video et kæmpe like. Altså burde jeg seriøst lige stå op og spise noget mormor, fordi jeg er faktisk ret sulten. Jeg skal altid tage sig lidt sammen til at stå op for at lave mormor. Så det skal jeg lige. Jeg tænker, at imens jeg lige får spist morgenmad, så vil jeg bare sådan stille og roligt gøre mig lidt klar. Fordi det er mandag, så skal jeg noget træne med min mor senere i dag. Så jeg gider aldrig sådan at gøre det helt store. Men bare lige ligne en, der er klar til at indtage mandagen i bedste stil. Positive vibes. Det er jo det, jeg kommer længst med. Den store grund til, at jeg har glædet mig til den her dag, det er simpelthen fordi, at for noget tid siden, jeg tror faktisk, det er ved at være en måneds tid siden, der åbnede den nye IKEA ude på Fisketorvet, og jeg har faktisk stadigvæk ikke været der. Jeg har sådan i en længere periode skrevet nogle ting ind på min ønskesky, som jeg sådan mangler fra IKEA, sådan, så når jeg ligesom kommer til IKEA, så har jeg en liste over, hvad det er, jeg skal købe. Fordi tit, så kan jeg godt, ærligt talt, glemme det en lille smule. Men så tænker jeg, ej, hvorfor venter jeg ikke til den åbner, fordi så kan jeg bare cykle derud og cykle hjem, og så kunne det være, at jeg kunne få de fleste af de ting, jeg søger. Fordi det er ikke sådan generelt noget stort møbel eller noget som helst. Det er bare nogle få ting. Og jeg har bare sådan udskudt det en lille smule med at tage derud, fordi så var der nogle andre planer, nogle andre ting, jeg skulle. Der skulle lige lidt løn på kontoen. Det er faktisk ærligt talt nok en masse undskyldninger fra min side af. Men i dag har jeg simpelthen besluttet for, at det skal være dagen. Så i dag der har jeg simpelthen tænkt mig at tage i IKEA all by myself. Det jeg egentlig føler bliver herrehyggeligt. Det er jo sådan, den åbner klokken 10, og klokken er lige nu 25 minutter over 9. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg sådan vil cykle derud, så jeg cirka er der klokken 10, så er der måske ikke så mange andre mennesker, kunne man håbe. Og egentlig bare tænke mig at chille lidt rundt og se, om jeg kan finde de ting, jeg ligesom mangler. Lige nu i mit hoved kan jeg heller ikke rigtig huske, hvad det er, jeg sådan der har. Det er derfor, det er godt for mig at lave en liste, fordi jeg glemmer det ærligt talt. Men altså, jeg er typen, der elsker at være i IKEA. Jeg føler, det er sådan lidt, enten kan man godt lide det, eller så kan man ikke lide det. Og jeg synes bare, det er her hyggeligt, så jeg har bare glædet mig til den her dag i dag. Lidt mærkelige forventninger, fordi jeg synes ikke, jeg har hørt sådan overdrevet godt. Det er heller ikke, fordi jeg har hørt, det skulle være noget lort, men der er sådan meget delte meninger om, den egentlig er super fed. Så jeg glæder mig også lidt til at få dannet mit eget indtryk, fordi det er jo altid det, der sådan i princippet virker bedst for en. Det er jo mandag, hvilket betyder, at der både er kommet nyt Mørkeland afsnit ud og et voksen dating. Så det er altid super excited, når man skal ud og cykle. Det er jo nogle podcasts, jeg virkelig godt kan lide. Lidt ærgerligt, fordi både den kassehylde, jeg godt vil have, den er udsolgt her. Og jeg vil også gerne have sådan en rullebord i sort, der er også udsolgt. Det er lidt en dårlig start, for det var nok reelt hylden, jeg rigtig gerne vil købe i dag. Så i stedet for har jeg smidt sengetøj ned, fordi det har jeg brug for. Men det er flot. God undskyldning. Jeg tænker, det er sjældent, man tager IKEA uden lige at spise en hotdog. Selvom jeg er alene. Klokken har nærmest ramt 11:30, hvilket betyder, at jeg faktisk brugt halvanden time i IKEA. Det er ret crazy. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil cykle hjem. Der er også ekstremt dårlig lyd lige her. Så er jeg simpelthen hjemme i min lejlighed igen. Og jeg tænker faktisk, at vi bare lige så godt kan tage, hvad jeg har fået købt i IKEA i dag.
Skal jeg være helt ærlig, så var jeg faktisk okay positivt overrasket. Jeg synes bare, når jeg sådan har snakket med folk eller set andre være derude, har de ikke været sådan super imponeret. Det forstår jeg ikke. Til stille. Eller som om den sådan har været lidt forvirrende. Jeg tror egentlig, jeg sådan, synes, den var meget fin. Det er jo selvfølgelig ærgerligt, at de to sådan større ting, jeg godt ville have købt, var der ikke. Jeg ville godt have købt denne her kasse i træfarve til at få sat lige her. Og jeg havde måske muligheden for at få sat den op i morgen, hvis jeg ligesom havde fundet en, hvilket er lidt ærgerligt, fordi de havde faktisk udsolgt af præcis kun den. Og den var der selvfølgelig ude i Taastrup. Og så har jeg sådan lidt tænkt over, om jeg skulle have sådan en form for, vi indsætter lige et billede her, fordi jeg kan ikke helt huske, hvad den hedder. Sådan en rullebordagtig ude på altanen, hvor jeg kunne sætte alle mine dåser på. Fordi lige nu står der bare 4-5 rammer sådan halvt mast ud over det hele, og jeg synes, det er super kikset. Men det havde de selvfølgelig heller ikke i sort. Men altså, derudover fik jeg købt alt muligt andet. Jeg fik købt en lille falsk plante her med en grå potteplante til. Jeg tænker enten, at den skal hænge på altanen, når jeg på et eller andet tidspunkt kommer i gang med min altan makeover. Ellers så kunne jeg også godt tænke mig en på badeværelset faktisk. Men jeg har en af dem i min sidste flyttekasse, så sådan, jeg tænkte enten eller. Men det er meget fint at have, fordi så kan jeg begynde sådan lidt at tænke over, hvad der skal ske. Jeg fik derudover købt nogle viskestykker. Der var sådan 2 her til 80 kroner. Lige pt. Har jeg sådan 2 lyserøde viskestykker hængende ude i køkkenet. Og når de ligesom skal vaskes eller sådan er lidt klamme, så kunne jeg bare godt tænke mig nogle andre, der hænger der. Og jeg synes, det var ret fine. Igen, det her sådan blå og lyserøde tema sammen. Har vi også i håret i dag. Det føler jeg kan et eller andet. Lidt random, så fik jeg købt sådan en gulvmåtte, eller dørmåtte, tror jeg det hedder. Og det er simpelthen fordi, at sidst jeg var i IKEA, købte jeg en, som er ret billig, og den er simpelthen virkelig dårlig. Jeg tror, den har kostet 50 kroner, og tænkte, at jeg gerne vil skifte den ud. Det er sådan nogle gange det, der er ved IKEA, at man ligesom nogle gange bare køber de sådan lidt billige ting. De holder bare ikke særlig godt, så nogle gange skal man også lige tænke over og opgradere en lille smule. Jeg fik simpelthen købt 2 stykker sengetøj. Jeg synes, det her det var ret fint. Derudover så har jeg lige pt. Sådan 2 dyner liggende, og rigtig meget af det sengetøj har jeg kun én af. Så jeg kunne godt tænke mig sådan at få skiftet ud, så jeg faktisk bare havde et sæt. Og så synes jeg, det var ret fint. Derudover så synes jeg, det mærkes ekstremt blødt, og så kostede et faktisk kun 80 kroner. Jeg fik også købt et lagen i gråt. Jeg har også lige pt. Kun 2 hvide lagener, og jeg synes, det er lidt problematisk, hvis man gerne vil vaske dem. Så jeg kunne godt tænke mig et til, og min seng er grå, så jeg tænkte faktisk, at hele det her sæt ville passe ret fint sammen. Jeg fik købt sådan en her stikkontakt med 2 i. Jeg har stadigvæk et lille projekt med, at mit fjernsyn ligesom skal sættes i ordentligt stik. Min højtaler skal sættes i ordentligt stik. Min computerlampe inde i soveværelset skal også sættes i ordentligt stik. Der er ret mange sådan små halvprojekter, der mangler, og det er nogen, jeg ikke rigtig sådan selv ved, hvad jeg skal gøre ved. En virkelig lang historie for at fortælle, at jeg købte den her for at sådan lidt prøve mig frem med, hvordan mange stik kan være i den ene og det andet, og hvad skal jeg bruge osv. Jeg skal 100% ud og have købt mere til det, men lige pt. Er det bare et projekt, der er meget sådan lost for mig, fordi jeg ikke fatter noget som helst af elektricitet. Jeg fik købt nogle pærer, og jeg håber virkelig, at jeg har købt de rigtige. De skal nemlig i min mushroom lampe, som skal stå på mit natbord. Jeg fik også købt denne her, den havde jeg faktisk kigget på hjemmefra, som er sådan et stik, hvor man ligesom kan oplade 3 sådan iPhones ledninger på en gang. Og det tænkte jeg var ret smart, så det glæder mig ret meget til at se, om den holder. Derudover købte jeg det her ret fine duftelys, som kommer i sådan en fin glasbeholder. Jeg synes, det duftede ret fint. Det dufter lidt af rent vasketøj. Og ja, den duft kan jeg meget godt lide. Endnu et lille duftelys. Jeg føler, at det dufter lidt af sådan krydderurter, så det tænker jeg sådan, jeg vil sætte ud i mit køkken. Som I nok kan se, så har jeg købt 2 af de her. Og dem har jeg selvfølgelig tænkt mig at sætte i min køkkenskuffe, hvor jeg har sådan redskaber i. Lige pt. Ligger det i en stor, og det ser simpelthen så rodet ud. Så jeg kunne godt tænke mig at prøve at se, om der var lidt mere organisering i det, hvis jeg brugte de her. Jeg har købt en toiletbørste, og jeg ved simpelthen ikke hvorfor, men jeg har den her i forvejen. Og forleden der opdagede jeg, at der ikke var noget låg nede i bunden, hvilket jo egentlig er ret nastigt. Det her er jeg også lidt excited på, fordi at jeg købte et gulvtæppe i IKEA, som har sådan ligget under her. Lige pt. Er det her faktisk ikke, og det har ikke været her i en måneds tid, fordi det sidder ikke fast til gulvet. Det kører rundt, og det er super upraktisk, i hvert fald hvis man har gæster. Vælter folk, altså sådan folk er ved at falde i det her tæppe, hvilket er mega pinligt. Jeg prøver at google mig lidt frem til, at hvordan fanden man får styr på det. Og det ligner lidt, at den her stop filt er sådan en, man propper under sit tæppe. Så det tænker jeg også, at jeg vil prøve at begive mig ud i, fordi der skal helt klart være mit lyserøde tæppe her, for det ser mega hyggeligt ud. Jeg ved bare ikke, om det er fordi, at jeg købte noget forkert, eller jeg mangler at købe noget. Jeg ved det egentlig ikke. Nogle gange synes jeg, det er lidt forvirrende. Men ærligt talt kom jeg faktisk nærmest hjem med alt det, jeg skulle, bortset fra en hylde, hvilket er mega ærgerligt. Men jeg synes faktisk, at det var
var en ret god oplevelse. Jeg kommer helt sikkert til at tage i den IKEA, hvis jeg bare selv skal købe nogle ting, som jeg godt kan have på min cykel. Nu har jeg selvfølgelig formået at rode en lille smule her, efter at vi pakker tingene ud. Og jeg tænkte faktisk lige, at jeg vil bruge noget tid på sådan at få tingene sat på plads. Og også lige gå op på loftet og få hentet mit gulvtæppe. Og sådan lige få styr på det. Jeg skal også lidt støvsuge herinde i stuen. Det har jeg ikke rigtig fået gjort, så der er lidt nasty hernede under. Alt i alt tror jeg kommer af med 900 kroner i IKEA. Jeg synes også, jeg har fået mange ting, men jeg synes generelt også tit, at det virkelig løber op i nogle store beløb i forhold til, hvad jeg sådan lige tænkte, jeg skulle have brugt. Fordi man bare ender med at købe alt muligt. Bare for at gøre det. Jeg har simpelthen lige taget 2 flyttekasser ned fra loftet, og det er simpelthen fordi, at den ene er simpelthen min aller sidste flyttekasse, jeg har efter min flytning. Det er også den, hvor tæppet lige pt. Ligger oveni. Den nedunder er den sidste kasse, jeg har stående med ting, jeg gerne vil sælge. Og det er simpelthen fordi, at hvis jeg lige tager alle mine ting sammen, så tror jeg kun, jeg har 3 flyttekasser tilbage. Hvilket er så fedt, for jeg tror seriøst, jeg havde 6 flyttekasser i alt. Så jeg tænkte, at jeg kunne lige så godt tage den ned, fordi jeg skal nemlig i morgen tirsdag på Krammergården og fylde nogle ting op, og så kunne jeg lige hurtigt i aften det igennem. Jeg kan sveder af at gå op og ned fra loftet, det er helt sindssygt. Men jeg vil egentlig gerne lægge mit tæppe ud. Så det kunne være, at jeg skulle prøve den her. Jeg er simpelthen i tvivl om det er det rigtige, jeg har købt. Fordi der var nogle forskellige slags. Men jeg så en anden en tage den her. Så jeg håber da lidt, at det vil fungere. Okay, det ligner en, der klister fast. Det er svært det her. Jeg fatter ingenting af, hvad der sker. Jeg føler mig altid så dum, når jeg skal gøre sådan noget her, fordi I kan godt sidde og kigge på mig lige nu og tænke, hvad fuck har du gang i? Og jeg er bare forvirret. Altså en ting er, det er i hvert fald for stort, det her. Men jeg ved heller ikke, hvad fuck jeg skal gøre. Skal jeg dreje det rundt? Hvad er der ikke skid? Det er ret træls, fordi jeg føler tit, det ender sådan her. Okay, lad os prøve. Det virker som om, det sidder fast. Jeg er kampsveder lige nu, og det er helt sygt. Du rykker ned af mig. Faktisk lidt igen. Problemet med den her er faktisk bare, at den ikke sidder fast i jorden. Så derfor, når man kommer ind og ud, så kører den frem og tilbage og er totalt upraktisk. Ligesom mit tæppe, hvor den her faktisk ikke rykker sig en meter. Og jeg tror lidt, jeg har fået styr på det. Men det havde nok også været lettere, hvis du havde været 2, eller hvis man ligesom lagde tæppet først, og så bare sofaen ovenpå. Det her med at få den ind under, det var kraftigt besværligt. Lige om 1 minut, så er min vask færdig og sat over, inden jeg gik. Så jeg tænker lige at få hængt den op, og så tror jeg faktisk, at jeg vil vaske noget sengetøj. Og så proppe det nye på. Jeg tænker også, at vi lige kan se med de her kasser i skuffen. Ind i den her skuffe, jeg snakker om. Jeg købte faktisk den her IKEA, fordi at jeg tænkte, at jeg kunne lægge det hele. Men jeg synes, det er mega uoverskueligt, det ligger sådan her. Jeg er bange for, at alt det her ikke kan ligge i de her pens. Så jeg tror ikke, jeg sådan vil åbne dem og proppe dem ned i. Jeg tror bare, jeg vil prøve og så se, om jeg skal bruge dem. For ellers så skal jeg jo nok bare returnere dem og finde på noget andet smart. Men jeg ved det sgu ikke helt. Jeg tænkte, jeg vil tage chancen og se, om det kunne fungere. Jeg har simpelthen lige forbikset en frokost sammen, som bare består af 2 stykker rugbrød. Klokken er lige nu 25 minutter over 1, og jeg skal ned og træne klokken 5, så det er altid meget godt lige at få en sådan ordentlig bund. Selvom min hotdog var exceptionelt lækker, så tænker jeg, at det er meget klogt lige at få spist noget inden. Så det vil jeg altså lige få gjort, imens jeg lige sætter mig lidt på min computer. Jeg var lige tvunget til at skifte trøje, da jeg simpelthen kom til at spille avocado æg, hvilket bare er typisk mig. Som jeg sagde, så den her flyttekasse er altså det, jeg mangler sådan at få sat i min lejlighed, hvilket i bund og grund mest bare er nogle bolige items, der skal være her et eller andet sted. Der er for eksempel også de her lys, som jeg tænkte skulle være ude på min altan. Jeg har nogle lanterner nede i kælderen. Jeg har også nogle planter her, som er som fake ones. Men der er ærligt talt ikke særlig meget tilbage, hvilket er sindssygt rart, fordi i længden har den her flytning måske taget en lille smule længere tid, som jeg
jeg også sagde tidligere, det her med sådan ledninger rundt i lejligheden mangler også. Og jeg vil bare så gerne have det lavet, men det er så uoverskueligt for mig, fordi jeg ikke rigtig forstår så meget af det. Men derudover så tænker jeg altså lige, at jeg har nogle andre ting, jeg lige skal vise jer. Det er nemlig sådan, at jeg simpelthen har lavet et samarbejde sammen med Naked, hvilket betyder, at jeg har fået en masse sådan lækre efterårsstyles hjem, hvilket jeg er sindssygt glad for, fordi det er ligesom sådan har ryddet op i alle mine ting, alt mit tøj og så videre. Så går det bare op for mig, hvor meget sådan sommertøj jeg egentlig ejer, og hvor lidt sådan efterår vinterstyles jeg ejer. Jeg mangler sådan nogle generelle ting, som jeg føler sådan alle mennesker burde have i deres garderobe. Og jeg føler også, når jeg ligesom har den her stand, så er jeg virkelig, virkelig god til at rydde ud i mange flere ting. Og jeg har virkelig fået ryddet ud i meget af mit tøj, som jeg helt vildt gerne vil sælge videre, sådan så det kan være, at der er nogle andre, der får glæde af det. Og det er nemlig sådan, at jeg faktisk har muligheden for at give jer hele 30% ind hos Naked, som gælder fra i dag og en uge frem. Det gælder altså på hele hjemmesiden, inkluderet udsalg, hvilket er mega nice. Helt basic, så har jeg valgt et par sorte jeans, og det er simpelthen fordi, at det ejer jeg ikke i min garderobe. Igen, noget jeg føler, alle burde eje, men jeg synes generelt, det er mega svært at finde ordentlige jeans. Det er altså nogle højtallede sorte bukser, faktisk sådan meget standard i en størrelse 38. Jeg tænker ikke, det kommer bag på nogen, at jeg altså har valgt et sæt. Blå er jo min yndlingsfarve, så det er mega perfekt, at jeg fandt det her. Jeg har valgt sættet i størrelse 36, begge ting, fordi der er sådan lidt elastik i, så jeg følte måske, at 38 vil blive lidt for stort, men det er bare en mega fin farve. Jeg er virkelig, virkelig vild med det. En sådan helt standard basics sort trøje har sådan noget ripped, tror jeg vil kalde det. Jeg har faktisk haft sådan en her lignende, men er en lille smule vokset ud af det, også fordi jeg kan godt lide, når ting er cropped, men jeg skal ikke kunne gøre sådan her, og så sidder trøjen heroppe. Og det er der en del af mine toppe, der gør der sådan cropped, og det føler jeg lidt, jeg er blevet for gammel til. Igen, jeg ejer rigtig mange farvede bukser, og derfor nogle gange bare rart at have sådan en basic sort trøje, man godt kan lide. Også når det begynder at blive lidt efterårsagtigt, så synes jeg altid, at den her, den var mega fin. Jeg elsker jo ting, der er bare på ryggen, og det er det faktisk en helt sådan standard sort bodystock, hvilket jeg også virkelig godt kan lide. Mens er den altså åben bag i, hvilket jeg synes er en mega fin detalje. Jeg troede faktisk ikke, at den ville være så tyk i materialet. Jeg tænker, det er meget rart, fordi jeg er sådan en type, når jeg har trøjer som det her på, så har jeg ikke BH på. Og jo tyndere det er, jo mere kan man godt se, at man ikke har det. Så det er egentlig en meget sådan fin detalje, at den ikke er sådan helt see-through. Det ser jeg så meget forkert, det ord. Jeg har bare et eller andet med at vise min ryg. Det synes jeg er så fint. Derfor har jeg altså også valgt den her brune trøje, som også går lidt ned på ryggen. Igen, jeg har bare et eller andet med den bare ryg. Jeg elsker det. Og generelt er det her jo bare en helt almindelig brun trøje. Men lille detalje med ryggen. Og så tænker jeg bare, at den vil være mega fin til efteråret igen. Især de her brune, grå, mørkeblå farver, synes jeg er mega fine. Selvom jeg godt kan lide at gå i farvet tøj. Derudover har jeg valgt 2 af den samme trøje. Og det er igen bare fordi, at jeg mangler sådan standard trøjer. Jeg har valgt den i en sort farve, som er sådan igen lidt ripped. Fin detalje heroppe og på ærmerne og hernede, sådan så den ikke bare er sådan helt lige. Men det er egentlig bare sådan en, der sidder helt slim on the body. Og den har selvfølgelig også været i en lyseblå farve, fordi jeg elsker blå. Jeg føler også sådan turtlenecks er sådan virkelig efterårsagtig. Igen, blå farve. Jeg kan bare godt lide det. Jeg synes, det er mega fint til mit lyse hår og min øjenfarve. Og den her er bare i det lækreste materiale. Det er virkelig, virkelig blødt. Og så kan jeg godt lide, at det bare har sådan en lille krave, at det ikke er sådan en, der sidder hele vejen op ad halsen. Og igen, totalt basics items, som jeg bare følte, man skal have. Jeg føler lidt, at det her det også er sådan et Mia items. Igen har det her sådan ripped, som jeg ikke ved, om det hedder, men nu har jeg sagt det et par gange. Og så er den selvfølgelig lidt speciel på ryggen. Det er nemlig sådan, at man binder den på ryggen, hvilket betyder, at man jo også har bare ryg på en måde. Den er en lille smule mere sådan see-through, den her. Så det kan godt være, at man kan se en lille smule. Så det er måske mest bare sådan en, jeg havde på, når jeg var ude. Men jeg synes bare, at den var virkelig, virkelig fin. Og igen, alt jeg kan finde, der er bare på ryggen, det snakker bare til mig. Jeg har simpelthen også valgt en jumpsuit, som faktisk er sådan en influencer-kollektion sammen med Josefine H.J., som simpelthen er mega fin. Det er ligesom sådan en, der bare sidder stramt herop, og så går den faktisk bare ned, hvilket jeg tænker er mega fint her til efteråret. Det eneste, der lige er, det er, at jeg har valgt min 38, og den sidder mega perfekt sådan nede ved bootyen. Den sidder faktisk også fint her, men den kunne godt have været en 36 herop, og det er sådan lidt mit problem, det er, at jeg nok er en 38 nede, en 36 op, og tit hvis du også skal vælge et sæt, og man ikke kan vælge forskellige størrelser, så er det sådan lidt et sats. Men jeg synes faktisk, den sad helt vildt fint, og jeg tænker, at der også kommer en masse julefrokoster og noget hygge her i de næste kommende måneder, så der vil den også være super perfekt. Derudover så er efteråret jo ægte sweater-tid. Jeg har simpelthen levet rimelig højt på den her trøje, som faktisk også er en influencer-kollektion med en, der hedder
Annika, og der står simpelthen Angel's Face, Devil's Thoughts, hvilket jeg synes er meget badass. Igen en mega fin farve, og bagi der er der altså et mega fint print med en lady. Så står der altså også noget tekst i bunden. Jeg synes bare, at den var enormt fed. Derudover så elsker jeg det her lag på lag, når det begynder at være lidt køligere, i stedet for at have en stor jakke på. Så vil jeg måske hellere bare have en læderjakke og så en fed sweater indenunder. Og jeg ejer faktisk ikke særlig mange sweatre eller sweatshirts. Så derfor har jeg også valgt 2 sweatre. Altså jeg ejer intet lignende som det her, så det er også lidt specielt for mig. Men jeg føler bare, at det kan et eller andet, og især med et par sorte jeans. Det er da altså en fin grå og sort stribet. Og derudover har jeg valgt den her sort-hvid stribet, som går en lille smule op i halsen, men så har den altså en lille lynlås her, hvilket jeg synes er ret fint. Igen, egentlig meget basics, men perfekt til det kommende vejr. Jeg har også valgt et par sko, og det er igen, fordi jeg har virkelig ryddet ud i mange af mine sko, efter vi har fået en stand. Jeg har faktisk 3 par sko stående herovre, som jeg skal prøve at sælge. Men jeg har simpelthen fået skillet mig af med mine hvide sneakers, fordi de simpelthen var så overbrugt. Så da jeg så den her, så tænker jeg, at det er simpelthen perfekt, fordi den snakker bare til mig. Det sidste, jeg har at vise, er slet ikke noget med efter at gøre. Men det er simpelthen fordi, at jeg også har ryddet ud i alle mine bikinier. Og jeg har jo lavet ekstremt mange bikini-videoer, hvilket betød, at jeg havde en masse bikinier liggende. Men nu er der også gået et par år. Og igen, kroppen forandrer sig. Så der er rigtig meget i min bikini, jeg simpelthen ikke kan passe mere. Igen, jeg prøver også at sælge dem. Men jeg har måske 1 eller 2, jeg sådan virkelig kan komme i. Så derfor valgte jeg altså bare en helt standard sort bikini, fordi jeg føler, det er noget, man sådan altid kan bruge. Den sidder faktisk rimelig fint, men jeg synes også, den er lidt bare i forhold til, hvad jeg sådan plejer at gå med. Og så valgte jeg altså den samme top bare i leopard, fordi så tænker jeg, at man ligesom kunne skifte lidt ud til, hvad man lige havde lyst til. Igen, så gælder min rabatkode altså inde hos Naked den næste uge. I har muligheden for at få hele 30% på hele hjemmesiden. Der vil være et link lige ned under til alle de styles, jeg har valgt, og et direkte link ind til deres hjemmeside plus udsalg. Hvis du nu sidder og mangler noget nyt efterårstøj, eller skal på ferie og mangler et eller andet, eller har et bryllup i vente, eller noget lignende, så har Naked altså bare everything. I kan lige se, at jeg faktisk har formået at rode en lille smule på min vindueskarm. Jeg har lige talt igen. Men det er som sagt, fordi at jeg skulle på Krammergården i morgen, så jeg vil godt lige pakke nogle ting, jeg tænkte, jeg skulle have med. Jeg tænker også, at jeg sådan lige i dag kommer til at holde øje med, hvad vi har solgt, sådan så jeg cirka ved, hvad jeg skal tage med derud. Fordi det har også været weekend, og det har været en rigtig god weekend. Så jeg skal lige finde ud af, hvor meget jeg cirka tænker, jeg kan tage med. Jeg synes altid, det er lidt vildt, når man sådan står tidligt op og er i gang. Og når jeg kigger på klokken, og den kun er 2 nu, altså der har 2 timer, inden jeg sådan skal gøre mig klar til træning, så bliver jeg altid sådan lidt happy, fordi så er der masser af tid endnu. Det føler jeg i hvert fald, men 100 på. Og min team, så kan jeg slet ikke klare, at jeg skal snart afsted. Jeg er sådan lidt i et moment, hvor jeg enten sådan lige skal sætte mig til at redigere noget, eller så skal jeg lige få styr på de her ting i vindueskarmen. Det er sådan enten eller, fordi jeg har stadigvæk 2 timer, inden jeg skal gøre mig klar til træning. Nå, min computer er simpelthen lige i gang med at opdatere, så selvom jeg tænkte, at jeg ville sætte mig til at redigere, så kan jeg ikke gøre det lige nu. I hvert fald. Jeg kan mærke, at jeg har sådan en dag, hvor jeg bare har lyst til at spise, selvom jeg sådan er mæt, hvilket er lidt træls. Så nu spiser vi lige en cornibar. Så tænkte jeg, at jeg kunne lige kigge i den her kasse, hvad jeg lige tænker. Jeg synes, det er lidt svært med de sidste ting her. Mest fordi jeg ikke rigtig ved, hvor jeg skal stille det. Jeg er bange for, at jeg bare stiller ting for at gøre det. Ikke fordi det sådan ser pænt ud. Men jeg vil egentlig gerne have de her ting stående. Altså, den her, den er da cute, men jeg ved ikke, hvor den skal være inde. Der er nogle ting, der sådan, ja, jeg synes, der er lidt svært lige nu. Så det kunne jeg lige så godt bare lige stå og pakke lidt ud også. Måske samle de ting, jeg tænker, der skal være ude på min altan i en anden kasse. Sådan, så den her flyttekasse bliver tømt. Fordi når jeg skal i gang med mit makeover, som jeg håber, jeg kommer til en dag i mit liv, som tingene går lidt langsomt herhjemme, så ved jeg sgu ikke, hvornår. Men det går fedt at have det samlet i en anden kasse, i stedet for en stor flyttekasse, hvor der er 4 ting i. Så ja, jeg tror lige, at jeg rydder det her igennem. Også hvis nu der er noget, jeg ikke skal have alligevel, så kan jeg jo lægge det ind i de andre flyttekasser. Bare lige for at være helt sikker. Og igen, fedt, hvis jeg fik tømt min sidste flyttekasse. Det er selvfølgelig blevet nogle timer senere. Jeg er kommet hjem fra træning. Det har seriøst regnet både derud og hjem, så jeg er bare ekstra klam. Både sved og regn. Pænt næstigt. Men jeg har simpelthen lige varmet nogle rester af noget pizza, jeg havde. Hvilket er mega lækkert, fordi det er altid sådan lidt uoverskueligt at være nede og træne sådan fra 5 til 6. Være hjemme cirka 6:30, og så begynde at lave mad. Så det her, det er bare genialt. Selvom at jeg lige har skiftet sengetøj, er det simpelthen så dumt, at jeg har lyst til at spise i sengen. Men det er bare mig i en nødskal. Jeg har seriøst lige set langt for Las Vegas færdig. Nu
jeg syet Nynne færdig, og jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal se. Jeg elsker at se de her sådan danske serier, men jeg er også virkelig dårlig til at starte på nogle nye. Så lige pt. Er jeg lidt på bar bund. Jeg har virkelig også set Stormester så mange gange. Ja, hvad fanden skal jeg lige se? Ellers så ender jeg nok bare med lige at finde en YouTube-video, jeg ikke har set. Jeg var benægtet, at det skal ske for mig, men det skal ikke. Der er klokken 10:30. Så har jeg altså simpelthen fået spist aftensmad. Jeg har også fået arbejdet en smule, og så har jeg selvfølgelig været i bad. Det trænger jeg eddermame til, både efter weekenden og regn og sved i dag. Klokken er faktisk blevet 9. Og jeg er simpelthen på, at jeg stopper med at arbejde, fordi at jeg kan godt mærke, at jeg er lidt træt. Så jeg tror egentlig, at jeg vil slukke min computer for i dag. Her for tiden er det meget svært for mig sådan at lade være med at arbejde. Nok fordi, at jeg sådan har været ret produktiv og fået filmet en masse videoer, som jeg bare gerne vil redigere og få gjort klar. Så jeg ligesom er lidt forud med tingene. Derudover så har jeg også lige brugt noget tid på at pakke de ting, jeg skal have med til Krammergården i morgen. Det er altså de 2 net, der står der. Der er blandet lidt forskelligt. Så har jeg altså de her 3 kasser tilbage. Den her er sådan primært fyldt med noget tøj, og de her 2 er lidt blandet med noget bolig. Så jeg håber, at jeg kan få sat det her ud i morgen, og så tror jeg måske, at jeg tager nogle af mine ting med igen, fordi de skal sættes ned. Jeg kan mærke, at jeg når sådan en periode nu, hvor jeg er faktisk lidt ligeglad, hvad jeg tjener på det. Vi har lavet et rimelig godt overskud, så nu vil jeg bare gerne af med så meget som muligt. Så jeg skal lige få fjernet de her kasser og det her rod, fordi selvom jeg sådan har ryddet op i det, så ved jeg bare om nogle dage, så roder jeg igen. Så jeg tror faktisk, at jeg vil sætte mig i sengen og se lidt serie. Startede faktisk på en ny en her forleden. Manifest, tror jeg den hed, som handlede om noget med et flystyrt. Og jeg så den med en anden person, som ikke synes, den var super interessant. Og jeg kunne ikke rigtig selv finde ud af, om jeg synes, den var interessant. Så jeg tænker lige, at jeg vil prøve at give den en chance og lige se et afsnit i aften. Fordi at jeg faldt faktisk i søvn til det sidste afsnit. Eller jeg faldt i søvn. Jeg så kun nogle af de første. Virkelig dårligt forklaret. Så jeg tror faktisk lige, at jeg vil prøve at give den en chance og se, om den kan et eller andet. Og i hvert fald bare ligge og blive lidt småtræt. Mening det her. Klokken er simpelthen ramt lidt over 11, og nu er det simpelthen via gå i seng tid. Så jeg skal simpelthen lige have børstet mine tænder, og så er jeg good to go. Look at this. Jeg håber helt vildt meget, at I har nydt den her video. Tusind tak til alle jer, der har set med til enden. Husk, at min rabatkode til Naked virker den næste uges tid. Derudover så håber jeg bare, at I alle sammen har det møg fedt. Hvis du kigger på mig lige nu, så husk lige at gå ned og lægge den her emoji. Og så håber jeg faktisk allermest, at vi ses i min næste video. Hej hej.